Hej og velkommen til. I dag der er det sådan, jeg spiller de her nye challenges, og jeg blev ikke helt færdig. Det indrømmer jeg gerne. Jeg mangler stadig. Jeg fandt minigun én gang, efter jeg nåede den her challenge. Og den her, jeg bruger ikke SMG. Så den gør også, at jeg er klar i Team Rumble på et eller andet tidspunkt, så jeg kan få det her. Det bliver nok senere, når jeg er færdig med at redigere alt det her. Så gør jeg det. Op der. Men jeg får tasken, og det er også sådan, jeg synes, det der med de her challenges, det er sådan, at anden del, det minder meget om, kan se, hvor de er henne. Det minder meget om første del. Så det meste af videoen, det handler om den første del af det der. Og så har jeg klippet lidt ind af det der prestige, nogle jeg har klaret ikke ret meget, for mange af dem, igen, det er meget det samme. Det er bare med at få kills, i stedet for damage og sådan ting. Og det er bare ikke, så altså, det er jo ikke svært at finde ud af. Så jeg viser lige lidt, men ellers så er det altså mest bare fra de der normale. Så det håber jeg, der er i orden. Yes. Jeg skal lige sige, kode kønne, K-Y-N-D, ind i shoppen. Så I dejlige. Og en sidste ting. Det er sådan, at jeg har lavet en Discord. Jeg har faktisk haft den i noget tid. Jeg har bare lige offentliggjort den. Og det er nok heller ikke helt færdig, fordi jeg har sikkert lavet noget forkert. 100%. Jeg er ikke så god til det. Men der er et link ned i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Det håber jeg gør. Altså der kommer der en kommentar med det senere. Der kan man joine og så skrive lidt ind og sådan ting. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har lavet den før nu, men... Ja, jeg ved ikke, om det bliver stor succes at have en, men nu prøver vi. Det skader vel ikke at give det et forsøg. Yes, så den kan I join. Link er nede i beskrivelsen. Håber jeg. Og han lægger... What? Okay. Han rammer godt. Så mit bloom på en AK, der rammer jeg et skud, og han rammer alt. What the... Mic X. Hedder den Mic X? Ja, det gør den. Det var en spoiler allerede i sidste sæson, åbenbart. What the heck? Her den anden dag, der havde jeg sådan... Ikke den anden dag. Lidt til sådan... Der er lige pludselig med din... da jeg så spillede der lige pludselig havde jeg 400 penge. What the fuck? Ja. Jeg lader den lige over på den her vendingmaskine, og så lige spørger den. Ja, jeg var også gerne lige spørge den. Jeg har ikke spørget det. Fortæl da. Don't use it. Alright. Hvis jeg spillede foran den og på den. Ja, men jeg ramte for... Det skal være for... Eller på den hedder det. Anden dag virkede ikke. Wow! Så er man bare lige en good boy og venter på dig, og så er minigun til det. Wow, okay. Med man sniper nu. Jeg rammer bare ingenting lige nu. Jeg rammer ikke engang skud nu. Altså det er det. Ja, der har man skud på. Ja, jeg ramte ikke engang skud på. En der hedder, jeg ved ikke det vel. Au! Så dig. Et andet nummer. Ja, 00. Nej. Nå. Hun er med, men det, der, så i den næste sæson kommer der en nummer et eller andet. Okay. Som kan se tiden. Au, hvad der var en på mig? Nå. Som kan se frem i tiden og bag i tiden og eller andet, så der kommer noget måske eller med det. Alright. Det er der bare nogen, der har skrevet. Der er også noget med mig, men jeg prøver lige at komme over her med min AK. Ja, han har en tag dernede. Har du set mit bloom i dag? Nej, det har du nok ikke, fordi... Jeg må også gøre dig ned, når han har en tag. Det har du nok ikke, fordi jeg døde nok før dig, så du har ikke set, hvor godt det rammer i dag. Nej. Men det er rigtig godt, det jeg kan fortælle dig. Der er den her også. Endnu bedre. Faktisk... Ja. Super aim, faktisk. Ja, det er overraskende. Se, nu går vi sådan der. Så har han lige noget skide. Skide godt. Jeg fik SMG damage. Super. Kan jeg joinke den? Jeg skal skymme mig ned, så der ikke nogen kan joinke den næste. Der er en, der prøver. Nej, du skal jo ikke blive væk, så! Nej, det var sådan, han ikke får den. Men nej, der er hun på, ja, her. Så skyder du ham bare. Nej, så skal du jo lade være med at rykke sådan helt vildt. Den der. Og så kommer jeg lige her og første ham. Bam, bam, bam. Jeg tror ikke ramt træet, dit dumme lort. Du. Har vel hus. Han går ind i et andet hus. Der kommer lige til brugen. Nå, det har jeg ikke lavet.
We are going down, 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 down. Hvorfor kan jeg ikke holde den nede? We are going down, down. Jeg kan ikke se noget. Kan jeg da ikke. Hvor han er, er han død? Nej, han er bag os. Han er der. Han ramte mig. Er han død nu? Ja. Alright, han ramte mig. Åbenbart, det kan man selvfølgelig godt. Jump, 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 move it all around. Du, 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 du. De er OP, dem her. Ja, det er ja. Det er sådan sødt sagt. Hvad er der flere? Jeg tror, dem. Han er bare nok som det. Ja. Okay, så tror jeg, at der var en tid derovre, der ja. Ikke sidder med. Ja, under... Der var i hvert fald bygget det derovre. Var det ikke bare, at det ham, der gjorde det inden? Ah, der er en derinde. Jo, bare. Hvor er jeg så? Det er med musiklægen. Nej, det er selv. What? Han self-destructed den. Er det den anden, han gjorde det ved så? Ja, er det det? Han gjorde det også under den vores. Han dræbte os. På den måde? Okay, jeg tænkte bare, what? Jeg var bare, okay. Super. Hvorfor virker den ikke for mig? Sådan der. Jeg har ikke fundet noget våben, Ulfring. Ja. Hvor sød han er. Han siger, hey! Han var så sød. Det er han ikke. Jeg tror bare, han ville spray den der, men han havde noget derinde, det er kider i skat. Jeg håber, at på en teammate kommer og raise ham. Kom og se, hvor sød jeg er ved ham. Prøv at gøre ham, kom. Kommer. Min selvfølgelig, jeg skal også lige søge. Hvor er han henne? Det var mig. Hvor er han samme skin på som mig? Ja, han er ikke bare glemt. Kom herned! Så. Ah, okay. Der er sådan en her til dig. Giv du mig lige den der. Også sådan en der. Jamen, det må han få. Værsgod. Der er ikke nogen, der signerer fucking genkøbsvogn. Ej, det er rigtigt. Men Bortles, der var mange irriterede. Det forstår jeg også godt. Og der bare sidder i en bold, og så bare smutter væk. Ja, Bortles, de er lort. Men hvis man kunne skyde igennem dem, eller sådan noget. Er du i fight? Det tager jeg som et ja. Og ny kæreste. Okay. Hej! Havde det ikke en ven, der skød på afstanden? Det ved jeg ikke. Der er en lama! Yes, jeg kunne hurtigt spotte den der, faktisk. Nej, vent! Og der er to lamaer! Der er en boyfriend! SMG damage! Der er to lamaer! Der er en her på bakken også. Jeg går lige op til den. Ah! Chok. Han går støvende nu. Jeg blev snakket, jeg blev snakket. Ja. Jeg skal nok lige reload min ting her. Ja, det er lige på mig. Lige sådan. Jeg vil bare bruge en joggeren. Det bliver andet. Ja, nu skal vi have en shotgun. Det er jo super. Altså, det går bedre nu, synes jeg. Vi skulle lige varme op. Ja. Men, okay. Så jeg gik sådan her. Åh, og der skulle jeg lige reload, det er det. Min SMG var ikke reloadet. Så det er lidt uheldigt. Okay, ja. De stormede mig. Og man tager skidt. Ja. Hold altid noget. Jeg får lidt skud til den også, måske. Der er masser af... Nå, okay. Dø. Nice. Nå, men du samlede et bål op, gjorde du ikke? Jo, jeg tror, jeg samlede ja, to. Ja. Har du ikke trapped, så er jeg løst det. Okay, der er bare lige, hvis ikke du husker. Han ramte 92 kroner. En nøje. Jeg har sådan en G-damage, også et. Han ramte den anden, der var lige nu. Det her er ikke sådan en G-damage. Sådan en G-damage. Ham herinde er en gal. Han døde med SMG. Nice! Så har jeg også fået den nu. Storm. På sig selv. Ja, han er lavet ham der. Den skal du selv skytte frem med. Ja, han er lavet. Ja, det nice. Okay, super. Ja. Ty for carry. Woohoo! Ja, du er... mange kæs er du? Jeg er 4. Nå, jeg er der kun 7. Nå, okay. Okay, jeg føler, du flækkede alle. Men du klarede min SMG-mission. Så det er faktisk det vigtigste. Nu skal jeg ikke til at gå med en SMG mere. Det er jeg rigtig dårlig med. Jeg kan godt lide.
Specielt når de ikke er reloadet, det er simpelthen noget. Ja, det er bare meget svært at bruge en ikke reloadet shotgun. Det er faktisk rigtig svært. Jeg tager et par assist på den med minigun. Lost spray cans. Og dem er heller ikke, men det går godt, at de heller ikke er ved mig, før nu jeg har unlocket dem. Jamen, jeg har ikke fundet nogen, hvor jeg har haft unlocket dem. Jeg tror måske godt, jeg ved, hvad det er. Jeg har lagt mærke til, at rigtig mange sidder i løbet af sæsonen. Der er nogle mærke... Folk, de sprayer hele tiden. Ja, men netop... En person. Bortset fra, at det ikke er folk, der har lavet... Der er sådan nogle sprays rundt omkring. Nej. Men så hen ved dem? Der ved jeg ikke, det tror jeg nemlig. Jeg tror måske, kunne jeg forestille mig, at der var en eller anden spraydås ned under dem. Der er en, der er nede. Nu kan du være med mig med den her. Ja, det er faktisk rigtigt. Nu skal jeg lige gøre den her færdig først. Jeg kan ikke tage timen nu. Det skal jeg lige lære. Det skal du lige lære. Ja. Der er en person her. What the fuck? I think someone stole. Det gjorde den, det der. Stole your lame. Det går, du har ham. Au, det er au. 4 skud, 2 gange headshot, 2 body shot. Nå. Den gjorde ondt. Kan jeg få de her minis der? Er der spray her? Men er der så et... Nej, der er ikke nogen dåse nedunder. Jo, det er der da. Er du blind? Jeg finder gemt derinde. En død her. Der er en på mig. Ej, først er lige. Åh, hun stak. Det er jo ham, der stak af. Han gik herover fra. Han er i træet måske. Åh, oh, hej! Han er tilbage! Hallo! Åh, oh, smart trap. Kæmpe smart trap, det der. Jeg vil sætte en trap! Det var lige okay. Jeg skulle lige til. Der er en mere her. Så. Jeg er helt byg her. Lidt bagud, du så! Nice. Jeg fatter ingenting af, hvad I snakker om, by the way. Der skal stå here to stay på den. Sidst du lutesnakker, så smadrer de en masse bygninger med den her minigun. Det er også meget klaret. Det er ikke nemt, når man har så lidt liv. Nej, det er selvfølgelig uheldigt, at hun lige havde flere stinks. Jeg tror, hun havde kastet alle tre efter mig, men hun havde bare flere. Super! Jeg har fundet en launchpad og 2 touchpasses, det er det. Det er godt. Jeg er ikke noget. Ja. Bookkeeper. Super. Og SMG. Så er det SMG. Hello. Nice. Det er nok. Der er en black shield på. Godt nok dårlig. Er det jo med... What the heck? Hvad? Boink. What the fuck? Hvad får lov til det der? Oh god. Super! Og så sniper han sådan. Han har skjoldet ham lige. Og der kan jeg ikke bygge. Ah, oh, nej, han er død. Send ham lige et hjerte, så døde han lige med det samme. Love hurt sometimes. Skøde. Åh, oh, nej. Vi gav mig også lige... Jeg skal have det der grønne karma på, så jeg bare sidder ved et træ. Ja. Der er folk her. Han tog en racer. Ja, det er derfor lige selv 2 bare lige foran mig. Åh. Oh. Han er nok. Han kom ellers lige op, kan man sige. Han er død. Nå, så de bare vækker det hele. Kan vi komme herop overhovedet? Det kan vi godt. Vi lige stå her. Er de væk? Hvor er de løbet? De tager zipline. Ja.
Okay. Okay. Han har mange mats. Hvad gør vi sådan efter dig? Jeg vil bare gerne prøve at dræbe ham med fucking shotgun. Ja, det er ikke nemt. Er det sjovt, at de er i spillet dem her, eller hvad? Det er faktisk super. Okay. Der han. Det står han. Er det sjovt, eller hvad? Nu. Væk. Oh my god. Lad os dig. Ja, sådan en. Jeg kan ikke finde ud af, hvor folk er. Nej, jeg kan ikke længe. Jeg smadrer lige Mads, ting. Han kan komme op igen. Han er nok tomme. Nice. Han er low. Nice. Woo! Minigun. Ah, du fik nok også din damage med minigun, det. Jo. Du. Ej, de er så dumme, de robotter, det er helt vildt. Ja. Jeg har også kun en dumme shot. Ej, der var en med mig, man sagde. Nå, man. Det var ikke en shot. Og det var en infantry rifle, det lød som en shotgun, når man reloader den. Okay. Han er boogiebombet. Han smakker laser. Han er nok ham, jeg har tæt på. Han er død. Han er med, ja. Okay. Ja, det er jo... Jamen altså, man kan jo gøre noget. Jeg tager leder for den også. Der. Found it. Du. Yeet, okay. Så det jeg kigger lidt efter, det var fordi der var et spray der, så jeg tænkte, hey, det må være her omkring. Så jeg var sådan cirka overalt og kiggede rundt her. Jeg kunne ikke finde den. Det er så fordi, at den er ikke der. Så det er jo super. Det er fordi, at herinde er der åbenbart et andet spray. Som er det, der gælder. Det er altid det, der spray, der gælder. Og kanen, den er... Er den usynlig? Det giver god mening. Okay, super. Den skulle være lige der, men jeg kan se, at det ser søst alligevel. Okay, så der er en usynlig kane her. God mening. Jeg er ikke helt sikker på, hvor den er. Det er satan vildt. Den er her. Spillet. Og den ligger lige der. Jeg løber lige op forbi den. Okay, den var ikke usynlig, så det er faktisk dejligt nok. Så er jeg færdig med dem. Og jeg går ud fra, at jeg skal ud og finde nogen i de der prestige missioner også, men det må blive senere. Så kan vi lige match her. Det er bare rumble, det kan være fuldstændig meget. Og så burde vi have fået tasken til hende her. Ja. Der spawner en, ja. There we go. Fordi der er et window spray her. Her. Og det er der så på andre også. Det kunne være en mere her et sted, jeg ved ikke hvor den anden er. Den der kunne jeg bare lige huske, der var en, kunne være en kiste i. Ej, den havde jeg ikke været tilfreds med, den der. But he... Rammer mig ikke eneste gang. Ah, super. Men hvor kunne det ellers være en container? Jeg ved godt, der er en kiste over mig, men det er lige meget nu. Container med en kiste. Hvor der skulle være to her. Det synes jeg i hvert fald, jeg læste. Er der, der er et vindue her, det er ikke engang en container. Okay, super. Det var der, den anden var. Okay, vi skal have en SMG-kills. Han er en kæmpe god bygger, ham der. Men jeg vil gerne lige... Her med den der. Tak. Det var faktisk helt fint, han ikke var særlig god. Det har jeg brug for. Thank you. Nu behøver jeg egentlig ikke den mere heller. Så søger vi lige den der. Så gør vi lige herind. Og får et håb måske. Og her har vi nummer to. Nice. Jeg ved ikke, om der er flere end de to. Men jeg tænkte... Dem havde set i forvejen, og vidste, de var ikke så langt fra hinanden. Det kan godt være, der er flere. Det kan jeg ikke svare på. Oj. Jeg går lige hurtigt, det her solo game færdig. Det er fint. Lige rundt og klare nogle challenges. Nice. Jeg har ikke købt et battle pass. Nå, er det rigtigt? Jeg er fattig. Kæmpe fattig. Ja. Sådan der.
Det er lige gået galt i det. Jeg rammer ingenting med min sniper i dag, det er simpelthen uheldigt. Det er noget rundt, der er besker. Ja. Der ramte sig en. Så sidder fandme en her, hvad fanden er det med? Og han måtte komme. Yes! Super! Det er så dejligt, det der sker. Det, altså, det var bare så dejligt, det er det faktisk. Samfunden, jeg skal så lige lade den her. Med det her vindkiste, der er ikke nogen kiste, dang it. Der er ikke nogen kiste her, det er simpelthen uheldigt. Det er noget. At der ikke er kiste nogen af de to steder, de skulle være. Jeg har en god pistol. Ja, han er snart død, men nok den ene. Det var nok. Og den død. Nice. Hej. Hej. Vi er i live, somehow. Jeg ved ikke, om der er et vindue på den her. Det er den. Nej, tror jeg ikke. Det var der. Men jeg har kun 3, har jeg ikke? Jeg tror, jeg havde 4, det havde jeg måtte ikke. Der er ikke noget køretøj her. Jo, der er sådan nogle her. Eller de? Ja, det gør de. Okay, super. 20, og så rammer han mig 100. Ja, det er super. Der kan man ikke blive. Det er ramt rigtig meget. Ja, det er en combo. En nice. Nice. Altså, der er skjort. Ja, det er kommet skjort. Nice. Very nice. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nice. Masser faktisk. Okay, super. Jeg er ikke match. Nej. Nice. Nej. Der er ikke match. Og der er også en her. Jamen, hvad fanden er det her for noget? Ikke se mig. Åh, de havde dæmmer. Ej, han lå ham der. Nå. Bum. Det fungerer meget fint. Ja. Yeah. Man kan nå en bil her eller andet sted. Bare det kan jeg vel godt. Ja, bare blive optaget. Ja, der er en lige her. Den tager vi. Den vil ikke spise svær at lære dem alle. Nej, sådan der. Der er en dør nu her, så kan vi sådan stå på afstand og skyde lidt. Du har også sendt bil i pladsen her. Det er det også, så der ligger jeg tænker. Og der er også, det er koldt derovre, så der er mange år, der står at finde dig. Dræb den ud i zonen. Rammer ingenting. Nice. Ja, der er flere på mig. Der er flere der. Det er ikke mindre der. Super. Ja. Yeah. Ja, det er noget. Der er ikke meget at gøre der. Ja, den har jeg bare der. Super, så mangler jeg kun en. Det var sgu også på tide, at jeg kan spawne en her. To i den. Kan du komme i den? Ja. Jeg nøjede den ene. Der er kun en endnu. Dumme robot. Ja. Og de dobbelt sniper mig lige på bord. Det synes det er rigtig heldigt. Oj,
Ej, den var ikke lige forberedt på, den der umiddelbart. Kiste! Jeg fik den! Nice. Der er en robot, ja. Der er man selvfølgelig sådan en dag. Man tog det. Jeg har ikke lukket. Eller Mads. Og jeg har nok den. Nice. Han er han inde. Nice. Oh my god. Jeg har en mini til dig. Ja, jeg har også en, men jeg kan godt lige bruge en mere, ja. Og en shotgun. Oh my god, du får alle shotguns. Ja, yeah. Ah, der er ikke meget at gøre der. Oh my god. Jeg tror, jeg holder med Fortnite for i dag, kan jeg godt mærke. Eller i hvert fald lige for nu. Det tror jeg sikkert. Åh, oh, jeg tror, det er lige nu. Det er simpelthen uheldigt. Det giver mig længe. Ja, det gør det.